Vi skal i gang med et nyt og spændende projekt. Vi skal i gang med at lave en yderdør eller en udvendig dør. Vi starter programmet op, og så skal vi til at lave en ny part. Sådan helt overordnet set, så kommer døren til at blive bygget op af to store parts, en ramme og en karm, og så nogle små parts i form af nogle fyldninger og eventuelt også nogle lister. Listerne vil kunne tegnes ind på en af delene, eller som separat del, man lægger ind efterfølgende. Men som sagt, vi starter en ny standard part og trykker Create. Når vi har fået et nyt vindue åbnet her, så kan vi gå i gang med at trykke på Start Sketch. Så bliver vi præsenteret for planerne, som programmet har til at starte med. Og man kan også se dem herinde. Jeg vil gerne tegne på det, der hedder XY-planer, så vi tegner oppefra. Så plejer jeg at rotere mit viewpoint her, så at front ligesom vender nedad. Så kan jeg tegne falsen her. Så vi lægger en firkant ind. Læg mærke til, at vi lige snapper til 0,0 eller Oregon. Og så kører vi en firkant ud. Hvis vi kigger på tegningen, så skal de overordnede mål på profilen være 54 x 115. Vi skal også have en fals, så vi kan meget passende lige lægge en firkant ind, og den fals skal være 16 x 50. Inden vi ekstruderer den op, så kan vi lige gå ind i Manage og Parameters, og herinde der kan vi gå ind og skrive parametre på. Parametre, det er noget, som vi kan bruge, når vi skal have et mål, vi skal gentage mange gange, eller vi kan gøre det, hvor vi har nogle hovedmål, vi gerne vil kunne ændre på. Og det kan være smart, når man for eksempel har en dør, som skal gøres større eller mindre afhængig af projektet. Det kan også være smart, hvis man kommer til at tegne noget, som måske lige bliver lidt for småt eller lidt for stort i forhold til det dørblad, man har. Så vil man nemt kunne gå ind i parametre her og ændre hovedmål, og så vil resten følge med der, hvor man har brugt det. Så vi går ind og sige Add Numeric. Så kommer der sådan en ny boks frem her i vores lille Excel-ark. Og der kan vi skrive højde. Tryk Enter. Så får man mulighed for at skrive unit type. I det her tilfælde, der skal vi bruge millimeter, så det er sådan set fint. Så er der en equation, så regnestykke. I det her tilfælde skal vi ikke regne så meget ud. Vi kan sådan set bare kigge på vores tegning. Og her kan vi se, så vi skal sådan set bare kigge på vores tegning. Og her kan vi se, at vi skal have et udvendigt mål på 21,18. Og så kan vi bare trykke Enter. Så kan vi tilføje et mål mere ved at trykke Add Numeric. Og her kan vi skrive bredde og Enter. Igen millimeter, det er korrekt. Og her der kan vi så skrive den udvendige bredde på vores karm. Og i det tilfælde her, der skal den hedde 948. Enter. Når vi har indtastet de mål, vi kunne tænke os, så kan vi bare trykke Done. Herefter så kan vi bruge det, når vi skal ekstrudere. Vi kan trykke E for Extrude. Så vælger vi lige vores firkant med lille hak her. Og heroppe, hvor vi har distance af, der kan vi nu skrive højde. Vær lige opmærksom på, at millimeter også skal væk, så der står bare højde. Sådan der. Får man skrevet forkert, så kommer der et udråbstegn, og man får at vide, at den kan ikke bruges. Så vær lige opmærksom på det. Den lægger også mærke til, om man skriver med stort og småt. Så hvis man sidder og undrer sig over, hvorfor man lige pludselig ikke kan få det til at virke, så kan det være, fordi man har skrevet det med stort og småt. Sådan der. Så er vi i gang. Vi har fået lavet en side her, og den kan vi bare skrive og kalde venstre side. Og trykke OK. Sådan der. Nu kan vi begynde at tegne vores profiler ind, som kører på den anden led, og vores samlinger. I det her tilfælde, der giver det rigtig god mening at lave en master sketch, altså en skitse, som kan rigtig mange ting, som vi kan bruge til stort set det hele her. Så vi trykker på den udvendige side, og starter en ny skitse. Nu skal vi tegne den profil op, som vi har nede i bunden. Jeg starter med at tegne en løs linje ind, og vær opmærksom på, at I ikke skal snappe til nogle af de punkter. Det, der ligger her bagved, det er sådan set vores fals. Og vi skal lidt forbi den, hvis vi laver en dør, der kan åbne indad. Så vi kører lige en linje ned her, sådan der, og så til slut og trykker ESC. Så kan vi lige målsætte den,
Jeg ved, at den totale højde på det nederste stykke her skal være 44. Så ved jeg, at den her vinkel skal være 7 grader. Så ved jeg, at den her også skal være 7 grader. Sådan der. Og vi trykker escape. Kan vi trække lidt ned her. Det mål, vi har her, det finder vi faktisk ved at tegne en firkant ind. Sådan der. Fordi når man har en en indadgående dør, så skal der lægges en lille aluminiumsliste ind her, som tætningsbåndet ligesom kan lande op imod. Og det er fordi selve dørbladet går herud på den anden side også, for at vandet kan løbe af. Og der kan vi lige give det nogle mål. Sådan helt overordnet set, så ved jeg, at vi skal have et mål på 16. Og det er et mål, som ligger fra det punkt, og så til det punkt hernede. Så det kan vi godt lige taste ind. Herfra og hertil. Skal det 16. Så er der et punkt herfra og hertil, som skal være 5. Så har vi et overordnet mål på vores liste her. Den skal være 25. Og en afstand herfra og hertil, der skal være 40. Sådan der. Læg mærke til, hvis nogle af punkterne lige slipper hinanden, så kan vi bruge nogle constraints heroppe. I det her tilfælde kan vi bruge collinear, hvor man samler 2 punkter, eller 2 linjer. Sådan der. Nu var der rigtig mange af linjerne, som faktisk blev sorte. Det er jo fordi, vi har efterhånden fået defineret det. Igen, hvis nogle linjer de smutter ud, her kan man sige, at der er en linje, der går ud over siden. Der vil vi gerne have punktet til at sidde fast med den her. Så kan vi bruge den ved siden af. Det er den, der hedder coincident, hvor man sætter et punkt i en linje. Skriver fat den der, trykker på linjen, sådan der. Og så mangler vi så set kun lige en tykkelse på den her. Den mener jeg skal være 5. Sådan der. Nu har vi fået tegnet profilen på en, hvad kan man sige, en indadgående dør. Bundstykket det ændrer sig, hvis man skal have en udadgående dør, fordi så er der ikke længere behov for den her aluminiumsliste i bunden. Nu kan vi begynde at tegne vores samlinger ind, eller vores sinker ind. Og til det formål, der skal vi jo lige gøre os opmærksom på, at de bliver lagt ud i 1-12. Så for at sørge for, at vi får vores rigtige hældning på vores sinker, så kan vi lægge en linje ind herfra og op. Tryk escape. Og så kan vi give den her et mål fra punktet der og hertil på 120. Og så kan vi tage punktet igen til det punkt hernede, lægge en linje ind og kalde den på 10. Det er altså tilsvarende det, der foregår på høvlbænken, når man skal strege op på sine emner. Der man simpelthen lægger en linje ind, der hedder 1-12. Og vi kan godt være rimelig ligeglade med, at linjen egentlig kører herud. Fordi når vi skal bruge den sketch, vi får lavet her, så er det kun den lukkede kontur, som programmet tager med. Så i det her tilfælde kan vi bare lade den køre herud, og så egentlig bare ignorere det. Efterfølgende så kan vi give den en afstand. Herfra og hertil, der skal den være 13. Og enter. Nu fik vi styr på vinklen på i den ene retning, men vi har også en vinkel på den anden. Så derfor så kan vi lægge en ny linje ind herfra og op. Og tryk escape. Vi kan meget passende få dem til at flugte, og det kan vi gøre ved bare at lægge sådan en linje ind her. Og virkelig den constraint vi har her, der får vi tingene til at flugte horisontalt. Der vælger de 2 punkter, og bum, så ligger de og aligner. Så kan jeg også give den her en afstand herfra og hertil, og den skal tilsvarende jo også være 10. Så har vi en afstand herfra og hertil, og der skal den også være 13. Så har vi fået styr på vores vinkler, og det begynder selvfølgelig at se en lille smule kaotisk ud. Hvis I synes, at det bliver lidt vildt at kigge på, så kan man jo også med fordel måske trække nogle af de her mål op og væk. Jeg prøver som udgangspunkt at trække tingene væk, så det bliver så simpelt at se på som muligt. Når man begynder at bruge sin extrude feature, så begynder det at blive meget mere tydeligt, fordi der tager den kun de lukkede konturer med. Men som sagt, så kan vi tegne de sidste linjer ind nu. Og det er sådan set bare at lægge nogle streger ind,
Vær opmærksom på, at de lige snapper til linjerne, og ikke midtpunkterne. Læg mærke til ikonet her, det er, hvor den snapper til linjen. Ikonet her, det er, hvor den snapper til et midtpunkt. Så vi skal lige prøve at køre fri af de punkter. Så når jeg har gjort det, så kan jeg lige give den en afstand, så vi ikke lige kommer til at ramme det, når vi så giver det en vinkel. Så kan vi sige parallel. Den ligger heroppe og ligner sådan et skråt lighedstegn. Den her skal være parallel med den her. Så har vi vinklen, og så er den fuldt defineret. Og så kan vi egentlig bare fortsætte. Vi lægger en ny linje ind. Pas på midtpunkterne. Vi giver den afstand herfra og hertil. Og der skal den være 9. Vi siger, at den skal være parallel med den her over. Og om vi vælger nogle af dem, der allerede er eksisterende, eller om vi vælger dem her, det er så set ligegyldigt, bare retningen er den rigtige. Alting er jo hvad kan man sige, refererer til hinanden. Vi lægger en ny linje ind. En ny afstand. Læg mærke til, at man kan trykke på de gamle mål, og så genbruger man dem sådan set bare. Men det betyder så også, at hvis man ændrer det her, så ændrer man det her. Det skal man lige være ops på. Så kan vi lægge en ny linje ind. Her. Sådan der. Og den skal også være 20 hernede. Sådan. Og den skal være parallel med den her. Sådan der. Så mangler vi så set kun nogle små firkanter hernede i bunden, og det er vores murriller. Så det er bare at lave en lille firkant, og en lille firkant. Og så kan vi sætte en afstand på dem. Afstanden herfra og hertil, den skal være 10. Den linje her skal være 5. Og den her skal også være 10. Og vi kan trykke musen. Den skal også være 10. Sådan der. Det samme gør sig gældende i modsat side. Herfra og hertil skal den være 10. Og så kan vi faktisk bruge equal constraint, hvis ikke lige vi gider at taste målen ind igen. Sådan der, og sådan der. Læg mærke til, så er de lige med hinanden. Så er vi færdige med bunden, og nu kan vi gå op i toppen og tegne vores profil ind og vores samlinger ind. Toppen er lidt nemmere at have med at gøre, da det bare er det samme som sideprofilen, men selvfølgelig med vores svalehaler tegnet ind. Her lavede jeg en stor firkant og en firkant mere, og firkanten hernede, det er vores fals, den kalder jeg 16. Herfra og hertil kan jeg målsætte det til at hedde 54, fordi det er det samme som vores sideprofil. Sådan der, og så kan jeg tegne vores samlinger ind på samme måde. Denne gang behøver jeg bare ikke at lave dem ud, hvor de kører 120 ud, fordi jeg har allerede tegnet vinklen ind en gang hernede. Så de streger her, vinklen på dem, den kan jeg simpelthen 20 stjæle. Så nu kan jeg bare lægge en linje ind her. Igen pas på midtpunkter. Vi kan give den et mål herfra og hertil. Der skal den være 13. Og så kan jeg sige parallel. Vælger den her. Så går jeg ned, så finder jeg den her. Sådan. Tager en ny linje ind. Herfra. Pas på midtpunkter. Og hertil. Vi kan give den en afstand herfra hertil. Der skal den være 20. Parallel. Trykker på den her. Går ned og finder den rigtige hernede. Det må være den der. Sådan. Nu behøver jeg ikke at køre ned i bunden igen, for nu har jeg allerede fundet to her med de rigtige vinkler. Og så kan jeg så set bare lægge streger ind. Igen. Lige nu er midtpunkter lidt en fjende, så det skal vi lige forsøge at styre udenom. Skal vi se. Der fik jeg lavet noget værd noget. Sådan. Hvis ikke lige får snappet til, så bruger I bare den constraint, der er her, den der hedder coincident. Og så ligger I linjen her. Læg mærke til, at den sidste samling her faktisk den er faktisk større end de andre. Sådan der. Og afstanden herfra og hertil. Jeg skal også lige være ops på, at I snapper til rigtigt. Det var igen et midtpunkt, den lige fangede.
Så der er sådan lidt nogle faldgrupper i, hvad man lige får målsat til, og hvordan man lige lægger linjen ud. Den skal være 9, og den skal være 20, og den her skal være 9 også. Sådan, så mangler vi bare vinklerne, og så kan vi bare vælge vores parallel constraint her. Den skal være parallel med den, den skal være parallel med den, og så videre, og så videre. Sådan, så mangler vi kun vores murriller. Der kunne man godt gå ned i bunden og så bruge målene fra det, men det gider jeg ikke lige nu. Nu tror jeg bare lige, at jeg målsætter det. Om I har lyst til det, så skal I være velkomne. Så her hedder den 5, ligger den 10, og her er den tilsvarende 10. Klikker bare på den. Sådan. Jeg bruger lige constraint, for jeg kan se, at jeg fik ikke lukket den linje mod den linje, så den får jeg lige til at sidde fast. Og så lægger vi lige et mål ind herfra og hertil, skal den også være 10. Og grunden til, at jeg ikke går så meget op i dem her, det er fordi, at det er sådan et mål, der de skal bare ligge på samme måde ude i kanten, og det er lidt ligegyldigt, om man så skulle lave dem bredere, eller hvad man skulle, så er det bare en generel ting. Så den gider ikke at bruge så mange kræfter på. Således, nu har vi fået lavet vores samlinger, og vi har fået tegnet vores profiler ind, og nu kan vi så selv gå i gang med at bruge vores skitse her som en master sketch, og få lavet vores karm ret så hurtigt.